Godmorgen. I dag er det søndag den 10. marts. Det er 5 dage siden, jeg fyldte 17. Det skal lige siges, at den brunch, vi får, den har jeg fået gratis. Så den her skal nok markeres som reklame. Men det er ikke, fordi jeg har fået nogle penge for den eller noget. Jeg har bare fået selve brunchen gratis. Klokken den er lidt i 10, og jeg skal op i bad og gøre mig klar. Fordi at i dag, der skal jeg holde min fødselsdagsbrunch for mine gode veninder. Så det bliver vildt lækkert og mega hyggeligt. Jeg glæder mig til det. Så nu skal jeg egentlig bare gøre mig klar. Hey. Jeg har lige været i bad, som I kan se, og jeg har taget mit tøj på. Jeg skal nok vise det, efter jeg har lagt min makeup, fordi så kan I lige se the final wrestle. Okay, så jeg har lige fået lagt min makeup og jeg lige krøllet mit hår en lille smule. Der er sindssygt mange, der spørger, hvordan jeg får sådan lidt fyldigt hår. Det, som jeg gør, det er altså sådan allerede nu har jeg ikke gjort noget, jeg bare kommet ud af badet, okay? Så mit hår er allerede ret fyldigt, men det er fordi, det tror jeg, jeg har fra min mor, så det er. Men jeg plejer egentlig bare at bruge Batiste. Ja, og jeg har også sådan en anden en her, som jeg også tager lidt i, og det er sådan en Heavenly Volume. Så tager jeg lidt af den her, og der sådan bukker jeg hovedet ned. Og så sprayer jeg det sådan op i mit hår. Og så gælder det bare om sådan, ja, at kramme det godt op i. Og så har man sådan noget fyldigt hår. Nu skal jeg bare lige børste mine tænder og tage min ringe på. Og så skal jeg nok lige vise mit outfit. Jeg har den her hvide kjole fra By IC. Det er sådan en Instagram-side. Og så har jeg bare sådan nogle normale strømpebukser. Eller hvad man siger. Og så har jeg min Puma-sko på, som jeg lige har fået i fødselsdagsgave. Og så har jeg lagt min makeup. Det er sådan den makeup, jeg lægger, når jeg sådan skal ud. Og ja, så ved jeg ikke, hvis I godt vil have sådan en going out makeup tutorial, så vil jeg rigtig gerne lave den. Yes, men ja, jeg skal faktisk afsted nu. Lige nu, der står vi ude foran Valdi, og alle mine damer er kommet. Det var vildt hyggeligt. Det var næste.